Lisa, kan du ikke lige finde en ny pære? Hvorfor? Er du sulten, Lampe Lars? Nej, ikke sådan en pære. Jeg kan ikke se noget. Nå, 2 sekunder. Hej Lars, og hej til jer. Velkommen til genbrugsplaneten. Hvorfor smider du ikke bare de der dåser ud, når der alligevel ikke er pant på? Fordi selvom der ikke er pant på, så kan det jo godt være, at man kan genanvende det til noget helt vildt sjovt. Og hvad? Har du fået en af de der svedige idéer igen? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at vise jer, hvad man kan lave af en dåse uden pant på. Ja, for hvis der er pant på, så bliver du sur, hvis man ikke putter den i flaskeautomaten. Sur, lille bi omkring. Nej, men Lars, det er jo fordi, at hvis vi kan spare penge op, så kan vi komme alle mulige seje steder hen. Kunne det ikke være fedt? Jo, helt sikkert. Så vis os, hvad du kan. Det kan godt være, at du skal have lidt hjælp af en voksen. Men det, du skal bruge, det er en tom dåse og en saks. Men det, du skal gøre, det er at klippe det øverste af dåsen af. Sådan der. Så har man dåsen, som man skal bruge. Og toppen, den kan vi bare lægge ned til metalgenbrug. Så skal man klippe nogle strimler ned langs siden på den her dåse. Og de skal cirka være lige så tyk som din mor eller fars fingre. Så tyk, cirka. Det gør ikke noget, de ikke er helt lige store. Men jeg prøver at gøre mig umage, så det bliver rigtig flot. Så mangler jeg kun den sidste. Sådan her. Så skal man bøje dem alle sammen ned en af gangen, uden at skære sig. Så har vi en lille sol. Så skal man bukke strimlerne en af gangen. Lige ind under den næste strimmel. Så den kommer til at se sådan her ud. En af gangen. Stille og roligt. Så mangler vi kun 2. Så mangler vi kun 1. Og så har man en lysholder. Så kan man nemt selv genanvende. Og så skal du jo bare finde nogle dåser. Lige den farve, du allerbedst kan lide. Jeg kan allerbedst lide grøn. Derfor så valgte jeg en Faxe Kondi-dåse. En Faxe Kondi-lysholder? For det er min yndling sodavand. Den går langt over din forstand. Skør, Lars. Men ved du hvad? Derfor må du rigtig gerne komme med på opdagelse, hvis du har lyst. Jeg gider altså ikke, hvis jeg ikke kan se noget. Jeg skal nok tage ledningen med, det lover jeg, fordi det er ikke så langt herfra nemlig. Så vil jeg også have min nye hat på. Ja, det var en god idé. Det må du også gerne. Sådan. Hej, så vi kommer ud på genbrugsstationen. Og det er jo her, man kan komme ud og sortere sit affald. Jeg fandt faktisk Lars i en stor skrald, der hvor jeg bor. Lidt forskelligt, hvor man bor. Man har en stor skrald, der hvor man kommer på genbrugsstationen. Men nu tror jeg, vi skal finde ud af, hvor Lars var enten, så han var kommet til genbrug. Jeg er ikke bange. Det skal jo heller ikke være. Skal vi prøve at se, om vi kan finde en, der kan hjælpe os? Vi vil gerne vide, hvor Lampe Lars han var røget hen, hvis han var røget til genbrug. Ja, Stille var røget i nummer 5, jern og metal. Og skærmen var røget i småt brandbart. Småt brandbart. Må vi se det? Det er godt. Wow. Med lampeskærm dernede. Vil jeg så måske få en ny? Du skal da ikke smide din lampeskærm dernede. Den fungerer jo fint. Og jeg synes, du er en lækker lampe. Nå, Lampe Lars. Er det på tide, vi to til hjem? Yay! Hej! Er det godt? Når jeg nu ikke kan få en ny lampeskærm, så er det fedt at dresse op med en hat. Ja, det er da rigtigt nok. Specielt når den er købt i en genbrugsforretning. Men Lampe Lars, ved du hvad, jeg tænker, jeg lige skal fortælle en historie? For nu er der ikke mere tid tilbage. Jeg vidste, du ville gøre det, hvad. Du er god, er du? Værsgo. Anders og Victoria er tvillinger, og de har for første gang fået lov til at gå helt alene ned i det store skralderum for at smide batterier ud. Men nu er de blevet rigtig sure på hinanden, for de kan ikke blive enige om, hvor batterierne skal smides ud. Anders peger på den blå container og siger, der smider far dem ud. Victoria peger på den grønne container og siger, der smider mor dem ud. Pludselig hører Anders og Victoria en stemme fra skralderummets mørkeste hjørne. Det er den gamle batteriboks. Hov, søde børn. Nu skal I være gode venner. De batterier skal jeg da spise. Jeg er simpelthen så sulten. Kommer I ikke herover med dem? Anders og Victoria deler batterierne mellem sig, så de har lige mange at fodre bag det med.
Da hun er tykket af munden, siger hun mange tak og fortæller Anders og Victoria, at hvis de nogensinde bliver i tvivl om, hvordan de skal sortere affald rigtigt, skal de bare spørge hende. Anders og Victoria lovede snart at komme og besøge deres nye affaldsveninde igen. De sagde farvel til Bette Batteriboks og skyndte sig hjem for at fortælle det hele.